Jo, alle sammen, der har man her i dag, så kan jeg komme med mine reaktioner til E3-konferencen, som Nintendo, Microsoft, Ubisoft og EA havde lavet. Hvis vi starter fra starten af, Microsoft havde udgivet nogle, eller annonceret nogle spil, indie-spil også, som jeg glæder mig meget til at se mere omkring, men Project Spark var rigtig nice at se på. Det lød i hvert fald meget godt initiativ til at kunne komme med noget nyt til spilbranchen. Ikke så meget nyt som sådan, men i hvert fald en ny måde at tænke på at lave spil på i den branche der. Der var også et andet spil, som var Bloodborne, og så et andet spil, jeg ikke husker, hvad det hed, Dawn et eller andet, tror jeg det var. Og så Phantom Dust, de var rigtig gode spil, jeg glæder mig til at se meget mere omkring dem. Jeg kommer ikke selv til at købe en Xbox One på grund af dem, fordi jeg ikke er den type person, som køber konsoller, eller spiller konsoller. Men jeg er til en håndholdt, mere til en håndholdt konsol i hvert fald. Men i hvert fald, uanset hvad, så synes jeg i hvert fald, det lyder meget fedt, og jeg glæder mig til at se mere omkring dem. Ubisoft, de kom med Assassin's Creed Multiplayer, Unity. Det er jo ret nice at høre, og nu håber jeg i hvert fald, at det ikke kommer til at lagge, hvis man skal spille over nettet her. Ellers så lyder det i hvert fald meget fedt. Og igen, Call of Duty og Battlefield. Hvad skulle man ellers sige der? Der var ikke så meget forventning der. Igen, det er bare noget nyt, de sætter på, men det vil jeg snakke lidt mere omkring senere. I hvert fald Sony, de kom med noget rigtig meget, rigtig mange annonceringer, lidt blevet planlagt af. En remake af Grim Fandango, og hvis I ikke kender til Grim Fandango, så vil jeg anbefale, at I søger op på det, for det er et rigtig nice spil. Ham, som havde lavet Psychonauts, som er også et fedt spil, Double Fine. Tim Schafer, jeg ved ikke, om I kender til ham, men han er rigtig nice. Han har også lavet det spil, som hedder, Brutal Legend, som jeg også havde spillet lidt før. Rigtig nice spil faktisk. Det er nogle unikke spil, de kommer med, og derfor glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvordan Grim Fandango det kommer til at være, fordi jeg kan selv have spillet det før, men nu får jeg chancen for at gøre det. Så de kommer, PlayStation, de kommer med rigtig mange ting, så det var i hvert fald ret nice at se. Men den, som jeg synes havde vundet det hele, det var Nintendo, fordi at de fokuserede kun på Smash Brothers i deres, synes jeg. Selvfølgelig havde de fokuseret på den der Hyrule Warriors og sådan noget der, men det, de fokuserede mest på, det var Smash Brothers, og det er jeg glad for at se, at de prøver på at bygge videre på den her franchise, den her. Det minder mig meget om Call of Duty, på grund af, at de ligesom bygger ovenpå det samme koncept hele tiden, men det, som jeg synes, Nintendo gør godt, det er, at de prøver stadigvæk at holde den her interesse oppe stadigvæk. Altså, når man tænker på Call of Duty og Battlefield, de er også nogle gode skydespil. De bygger hele tiden ovenpå det, ved hjælp af DLC'er, og det synes jeg ikke er så fedt. Men alligevel så synes jeg, at det er fedt nok, at de ligesom bygger ovenpå det samme hele tiden. Men jeg har lagt mærke til, at også mange fans, de hader Battlefield og Call of Duty, fordi der er nogle fejl i PC-versionen. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det. Jeg har ikke selv spillet det, men det lyder i hvert fald som et fedt skydespil i hvert fald. Men ikke lige min kom til. Jeg er mere til sådan en casual type, som også kan ligesom bruge det på en professionel level på en måde. I hvert fald, jeg synes i hvert fald, Smash Brothers annonceringerne, de var rigtig nice. Især den der med, man kunne have sådan en figur, man kunne købe en figur, og så lægge den ovenpå sin Wii U, og så bagefter kunne komme til live, og man kunne lave sin egen karakter i Smash Brothers, og så var der tre andre raser, eller hvad man skal kalde dem, så man kunne bestemme, hvad man ville være. Det var ret nice, så man kunne i virkeligheden lave en Helen Thorning-Smith Mii-person, og så lade hende spille ind i Super Smash Brothers. Men i hvert fald, det var ret nice at se, og hvis I ikke har lagt mærke til det, så var der også nogle andre game modes i Super Smash Brothers-serien. Så det glæder mig til rigtig meget at se, og jeg håber virkelig, at de ligesom bare holder den kørende. Men i hvert fald, jeg synes personligt, at jeg er også mest en Nintendo-fan, hvor jeg må indrømme, fordi de har den her håndholdte konsol, så jeg regnede mest med at købe Super Smash Brothers, har jeg spillet der, til 3DS'en, fordi jeg ikke er så meget til en konsol lige nu i hvert fald. Jeg er mere til en håndholdt konsol. Så ja, det var sådan en hurtig opdatering og en hurtig vlog. Jeg ved ikke, om I kan bruge det til noget, det er også mest, fordi jeg vil fortælle jer omkring det. Og igen, der kommer længe ned i beskrivelsen til de forskellige pressekonferencer og en liste over alle de spil og ting, de har annonceret. Så vi ses til næste gang. Peace!